eyes are giving it so strong. Singing over every stop. We are heading to the top. As the music they go, then all of a sudden cities can behind me, yeah. Looking so inviting. I know the city join me, get a magic. Ooh, I heard it's something. Okay, vi prøver lige igen. Der kunne jeg godt se, at der var rigtig mange, der ikke kunne se min svend, så vi prøver lige. Kan vi lave en slags cirkel? Hvor I lige kommer ud til siden, og så kan I jo alle sammen se mig. Okay, prøv lige igen. Sådan der. De to herinde, det er mine hjælpere, jeg siger de hej, jeg laver lige en. Yes. Okay, Adam, vent til senere, ikke? Okay, så den siger dansmerspartner, den siger 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Og så kører den bare hele tiden sådan der. Kom lidt tættere på mig nu. Jeg føler mig helt ensom, Unia. Kom til mig, jeg er jo helt